En af Euromonitors stærke sider er helt klart oplysninger om kunder, livsstil og lande. Derudover er det faktisk også ret nemt at finde de oplysninger. Hvis vi ser heroppe i menubjælken, Countries and Consumers, trykker vi på Consumer Trend and Lifestyles. Så kommer vi ind til en anden side, hvor man herovre i venstre side kan se nogle forskellige menuer. Hvis vi går ned under Consumer Lifestyles, og så vælger et land, det kunne være Kina, trykker her på Go. Så kommer vi ind til en hel rapport, som udelukkende handler om kunders livsstil i Kina. Her der kan vi se, at den er fra 7. december 2010, det vil sige, at den er særdeles aktuel. Den er opdelt sådan i venstre side, der kan vi se, der er en indholdsfortegnelse. Heroppe der er kundetendenser, segmenter, forskellige analyser og beskrivelser af befolkningen, husholdningerne, deres indkomst osv. osv. Hernede der kan man finde om, hvad deres madkultur og drikkekultur er, rygevaner. Man kan også bare bladre ned igennem systemet her. Og så tryk på næste. Eller man kan lave den om, eksportere den til et PDF-format. Hvis man vil hele rapporten at se på en gang, trykker man her, Show Whole Report. Og så har man simpelthen hele rapporten samlet her. Den kan man også lave om, så man får et PDF-format. I højre side, der står relaterede informationer. Der kan man, hvis man kun er interesseret i statistikkerne, tryk her. Man kan få artikler, der er relevante i forhold til, eller måske endnu bedre hernede under More Related Items, kan man klikke her, så kan man finde noget med Business Environment i China, eller demografiske oplysninger i 2030, det vil sige en fremtidsudsigt om, hvordan tingene kommer til at gå. Her kan vi få det, der hedder en country profile, som også er ret nyttig at have fat i, hvis vi prøver at klikke på den. Kommer man ind igen herover, der kan man se, der er en indholdsfortegnelse. Hvis vi hurtigt vil gå til statistik, så klikker vi her. Import-export. Klikker vi her. Så går tilbage til her. Der er en kort beskrivelse af faktuelle oplysninger om Kina, regering, økonomi osv. osv. I toppen her der kan man se 27. maj 2011, så den er endnu nyere end Consumer Lifestyle Reporten fra Kina. Igen her har du muligheden for at lave den om til PDF-format.